Kom til. Jeg hedder Henrik Jarling, og skal snakke om Remedy. Det bliver så meget, meget introduktionagtigt, men så viser jeg lidt mere om det, så kan vi hurtigt komme frem til noget mere om det. Jeg har arbejdet med webudvikling og udvikling generelt de sidste 6-7 år, og de sidste 5 har jeg været med .net, som den grundlæggende platform. Sidste år begyndte vi min virksomhed at kigge efter alternativ til SQL og støtte nogle af alle de her nye NoSQL-muligheder. Og efter at kigge på nogle stykker, så faldt det på RamDB. Og vi brugte den faktisk også i produktionen af på en e-shop i og færdigheder i begyndelsen af året. Så vi er ret glade for den. Og det er ligesom at prøve at vise jer nogle ting, hvorfor jeg synes, der er godt ved det. Det bliver meget kort præsentation, og så bliver det brugt bare mest kode. Og så må jeg egentlig bare spørge til, hvis der er et eller andet undervejs, hvis I gerne vil vide mere om. Igen, den bliver meget kort introduktion i, hvad RavenDB er. Og så demo, hvor man installation og konfiguration. Der er et management studio. Prøv at gå. Det går altså rimelig hurtigt henover. Og så viser en masse eksempler i kode. Og det er .NET, fordi det er RamDB er .NET baseret. Jeg ved ikke, mange af jer kender nogle NoSQL databaser, der har dem altid der. Man kan sige, NoSQL er jo et meget fint begreb, hvor det kører. Altså, det er stort set alt andet end SQL. Ja. RamDB er det, man kalder en dokumentdatabase. Og i princippet skimmer dokumenter. Og de bliver gemt i JSON-format. Så du kan sådan set, uanset hvordan du kan strukturere dit JSON, så kan du faktisk gemme det ned i RamDB. Sådan set fuldstændig ligeglad med, hvad tingene hedder. Så har en af de ting, de sådan nævner ofte, når de sådan skal sælge produkter, det er de safe by default, de har en grundkonfiguration er sådan, at man stort set ikke kan smadre systemet, men man kan override alle de her konfigurationer, men så er det fordi man har et ekstra behov, og det kan være hensyn til performance, man har sagt, man ikke må gøre det, eller det kan være hensyn til et eksempel, det er, at der er maks antal gange, du kan spørge inden for en given station, simpelthen for ikke at belaste båndbredden. Det er en af de ting, der er dyrt, når man kører HTTP. Og det er kommunikationen mellem klienten og serveren, det er HTTP. Så hvis du har alt for mange, står og snakker frem og tilbage, så bliver det langsomt. Så der er bare en default setting, som hvis man har brug for det andet over, så kan man altså overveje det. Klient-API'et er i .NET. Den er udviklet til .NET. Der er et REST API, som er som man i princippet kan bygge et eller andet JavaScript framework, hvis du lyst til det, der bruger RamDB direkte. Hosting. PT er det kun på Windows. Det er Windows Service, IS eller embedded i en .NET applikation. De arbejder en del på at få det til at køre på Mono, men det er noget med den database, der ligger ned under Raven, og den datastorage type, vi bruger, den er ikke understillet på Linux, sådan der lige. Så de vil finde ud af, kan skifte den ud med noget, som er supporteret på Linux. Så det var sådan set bare introduktionen. Hvem har lavet det? Hvor kommer det fra? Hvad er det for noget? Det er nok mest kendt af det her Agenda, som er, det hedder Hibernating Rhino, så det er sådan et israelsk firma. Hvis man... Jeg kender ikke synderligt meget til firmaet. Er det et kommercielt produkt, så der er support på det sådan noget? Det kan... Der er to former for licens. Hvis du... hvis dit eget software ikke er kommercielt, så er det faktisk gratis brug.
hvis det er et kommercielt produkt, man udvikler, så skal man faktisk betale licens. Men med den licens følger så også support, og der har I så forskellige support med. Man kan selvfølgelig også, hvis man har en gratis version, kan man tilkøbe support, hvis man har lyst. Der er også Jente der, han er ret berygtet for at kunne lave fixes inden for få timer, når man har rapporteret en anden fejl, så... Ja. Er det et enkelt mandsprojekt, eller... Nej, han er bare frontfiguren på det, og forholdsvis kendt i nogle donetkredser for det her. Han ønsker også at komme ud og fortælle om det. Ja. Hvad koster en licens at skulle spore? Det kan jeg huske. Jeg tror, hvis man køber sådan en server, så er det så, hvis man bare siger, at man betaler én gang, så tror jeg, det koster $1,000. Det er den licenspris, jeg kan huske, fordi det er den, vi har købt på vores det kommercielt. Men det er bare en engangsudgift. Og så i den er der et begrænset antal support i over et år. Og så hvis man har mere support, så er man nødt til at tilkøbe det. De har forskellige alt efter. Der findes også noget, der hedder Ring HQ, som er sådan en cloud-baseret hosting-løsning. Hvis man ikke selv vil hoste, så kan man faktisk hoste. Jeg kan ikke huske supporten med, men der er support med omkring det. Jeg vil så sige, der er også nogle ganske udmærkede fora. Der er en Google-gruppe, som er meget, meget aktiv. Og blandt andet er Jente svarer ret hurtigt, hvis man har et eller andet, man ikke forstår eller ikke kan forstå virke. Og der er også en del af de andre, som arbejder på projektet, det er ikke kun ham. Der er en hel gruppe folk, der svarer. Der sker så meget i løbet af dagen, at man ikke kan... Hvis man skal lige skal ind og se, hvad der sker, så det er sgu svært lige at finde ud af. For os har det fungeret godt, for når vi har ikke haft nogen sådan synderlige problemer endnu. Vi bruger det ikke sådan super avanceret endnu, men alle de der basisfunktionaliteter, de virker som om, de bare virker. Og det kommer der opdateringer? Vi har lige her i november eksempel haft en stor release fra 1 til version 2, og derefter gik sig frem til at have, at de har månedlige releases. Der står godt nok 14 dages releases på deres hjemmeside, men det er cirka hver måned, de releaser. Og så, altså, hvis der er noget alvorligt, så kommer der nogle hotfixes en gang imellem. Det er i hvert fald den release-cyklus, de har lige nu. Og så sideløbende arbejder de faktisk på næste version af dem også. Den her 2.5. Okay. Er der nogle store ting i pipeline? Noget, de kalder transformers, som jeg så ikke har, jeg har ikke kigget på, men det er noget man kan transformere sin data. Det gør man på en måde i dag. Det vil man gøre på en ny måde. Det er bundet sammen med den måde, man laver indekser på i dag. Det vil man skille ad, så man får sin egen måde at gøre det på, så man skiller de to typer af ting. Men præcis de her transformers, de bruges til, ved jeg faktisk ikke, for vi har ikke arbejdet med dem. Men det er bare ikke noget, det har flest omkring. Ellers så ved jeg faktisk ikke, hvad det er. Altså, som sagt, så ved jeg, at de kigger på at få det til at virke på måneden. Det er en af de ting, der i hvert fald har været sådan lidt kritik på, når det skulle køre på Windows. Jeg fik ikke færdigt, hvad var det, der var jeres initiale problemstilling, og hvad var det, der var årsagen til, hvad det her på? Altså, vi havde sådan set måske en større problemstilling, med, at vi har brugt SQL Server i mange år. Jeg har hørt en masse omkring NoSQL og satte mig for at undersøge det sådan bare for sjov til at starte med, og fik ligesom mere og mere interesse for det, og kunne så se nogle steder, hvor det simpelthen giver meget mere mening at bruge NoSQL. Det kunne lige så godt være MongoDB, vi har valgt. Den havde også et ganske udmærket produkt til de ting, vi har brug for. Vi har et projekt, hvor jeg ærger mig helt vildt over, vi har taget brugt Raven og en tilsvarende, fordi vores SQL Server, altså der er så mange joints, som man bliver træt af at prøve at løse det. Og det er fordi, der modtager du data, og det eneste man skal gøre, det er at gemme det. Der skal ikke man pludselig nogensinde. Man kunne sikkert godt have gjort det smartere i SQL. Men med Raven, der er det bare gemt objektet. Og så har man haft den. Det er, man skal ikke tænke over det. Og så skal man hive det op. Det er en request nede i database.
Og det er sådan nogle ting, der gjorde, at altså, der er stadig steder, hvor man siger, at jeg vil aldrig vælge en no-sequel-løsning, men stadig bruge SQL Server. Sådan noget som relationer. Hvis man rigtig, altså, hvis relationerne er vigtige i din database, så er den relationelle database, man skal bruge. Så det kommer også, altså, den her e-shop, hvor vi bruger RailMDB, der har både SQL Server og RailMDB i applikationen. Og det tror jeg, vi fremadrettet vil have mange løsninger at køre med begge typer. Ja. Hvad er det så, I lægger i Raven? Er det transaktion? Det er blandt andet ordre. Ordre, alle ordre kommer. Vi har faktisk også brugerne lige nu. Og så bliver der overført nogle data, når man bestiller det bestilling af hørebrætter, så vil man gerne have nogle brugerdata over. Høretæt og forskellige ting. Det gemmer man faktisk også. Det er altså nogle, og det er super simpelt. Vi skal selvfølgelig kende strukturen, der kommer med, og ligesom eksponere en service i en given format. Men det er ret simpelt at kende bagefter. En ting, jeg faktisk ikke står ting og glemmer, at jeg skrev på, det går også meget, det siger også meget det her med, at det er schema-løst, at der ikke er noget schema. Og derfor man ikke, altså, og så er det nemt at migrere og ændre strukturen. Det er det også til en vis grad. Men jeg har stadig nogle af de samme migreringsproblemer, som jeg har med SQL Server. For hvis du vælger at lave om i dit objekt, altså sådan flytte rundt på, altså i strukturen, i grundstrukturen, så kan man ikke bare, altså så kan man ikke bare deploye. Hvis du tilføjer felter, putter en ny liste på et objekt, og sådan noget, så skal du overhovedet ikke kigge, så skal du ikke røre Raven. Det finder du selv ud af. Men klart, så omdæver det, så skal du selvfølgelig, så er du nødt til i dit deployment sørge for, at hvis du vil kunne læse de gamle data, så skal man sørge for at opdatere eksisterende data. Så den er nogle gange lidt træt at høre det der med, altså når de prøver at sælge lidt med, at jamen, der er ikke noget schema, så er det ikke en gang problem, jo. De er bare på en vej i andre former, så man skal stadig være opmærksom på det. For hvis du har formuleret en objektmodel, der er helt håbløs til at starte med en domænemodel, der er helt håbløs, og skal refaktorere den, jamen, så står man med samme problem, som hvis du vil skrive sådan noget. Så, ja. Vi har ikke været ude i de helt store refaktoreringer, der i vores datamodel finder sådan forholdsvis lige til, det har været mest af tilføjelser, og der har det været simpelt, fordi der gemmer man bare data. Så er der selvfølgelig ældre data, der ikke har de informationer, men sådan er det. Det er typisk ikke et problem. Ja, nu er der flere spørgsmål. Nu vil jeg da få lov at sige det, du har planlagt først. Ja. Nu må jeg se, om jeg kommer i tanke om andet, jeg har glemt det. Nå. Så er det sådan, det er bare demo. Altså vi kører en 800x600, så jeg håber, at det er til at det ikke bliver for stort. Altså, men kan I alle sammen se for mig? Ja, vi skal ikke til at starte med at kode nu. Til at starte med, jeg har downloadet på forhånd, mere hvis jeg havde brugt den mest af begyndelsen. Men det er sådan set bare en zip-fil, man downloader. Og så kan man sådan set bare pakke ud. Så sådan så meget at sige omkring selv. Okay. Prøv bare at prøve at se. Der
er ikke så meget at sige om selve filstrukturen. Altså, det man gør, når man skal installere den, nu sidder der op som Windows Service, man går ind under en server, hvor applikationen ligger, eller hvor man hvor det nu er startet op. Så er der, der er en konfigurationsfil. Tak. Kan I godt læse, hvad der står der? Man skal lige være opmærksom på, at den her stjerne, det gør, at hvis man bare installerer den, så finder Raven selv ud af, hvilken port man kører på. Jeg tror, den starter fra 8080, og så kigger den også fremad. Hvis man kører et produktionsmiljø, hvor man så, hvis man så indfører en webserver og kører på den port, som Raven, som man kører på oprindeligt, og man genstarter, så finder den en ny port. Så det er altid godt. Jeg sørger for at sætte den til en eller anden port, så jeg ved, hvad den kører på. Så det var bare en af de ting, jeg har sådan tænkt. Det var sådan lidt. Vi havde faktisk lige kort efter, vi havde launchet, hvor vi altså pilotfasen af Ocesio, der skete det her. Præcis, fordi jeg ikke var klar over, at den... det var fordi, det eneste, der var sket, det var, at deres base genstartede. Så, eller helt server, eller vores server var genstartet. Så det var sådan lidt spændende. Så det sætter vi lige. Så kan man sådan set bare... Hvis man skriver start, så starter den bare nede i PowerShell, men så står den der. Så. Hvis man skal installere den som service, så skal den bare indtale. Så er den sådan set installeret. Så skulle den faktisk køre. Så det var faktisk det, der skulle til for at installere. Der er selvfølgelig en masse mere i konfigurationen, alt efter der er en masse omkring, hvis man har en masse sikkerhedsindstillinger. Det er jo sådan set ikke gået så meget, men der er en masse muligheder. Der er også for eksempel, når man ikke har en database, så spørger den altid, om man vil op på en database. Der er en masse bundles, man kan oprette. Vi bruger ikke nogen af dem pt. Vi ikke har prøvet for. Det er noget, de har indført i version, den her nye 2, der lige er kommet her. Men det var den tid, det tog at man kan sige, sætte databasen op. Så har de en eller anden, så tror jeg, så skal man ikke oprette nogle testdata. Det gør egentlig mest for, at I kan, så kan jeg lige vise lidt omkring, hvordan det ser ud, når man er inde i. Collections, det er, man kan sige, det er, hvad man kan sige, hvis man snakker i SQL-verden, så kan man sige, det er tabeller. Og man siger, under de her collections, der er så en række dokumenter. Og hvis man lige tager et dokument her. Så. Nu er det selvfølgelig meget simpelt eksempel her, men det er sådan set bare et JSON-dokument. Og man kan, hvis man har lyst til at rette det, så kan man bare skrive sådan set igen. Så man kan manipulere lige så tos, man vil have, man kan også tilføje ting. Selvom det ikke, altså... Hvis vi nu sagde, at der var en applikation, der kører siden på det her, så kan jeg faktisk godt gøre sådan her, uden at det overhovedet påvirker applikationen, fordi... Nu skal vi se, om jeg har noget, der skal komme der. Nu har man faktisk en genre, hvor der er faktisk en ekstra property på. Det er test. Det vil ikke break noget som helst i en eksisterende applikation, selvom om det så giver værdi eller ej. Det ved jeg ikke, men det er ret hurtigt at ændre, hvis man også altså, når man sidder og tester eller skal sidde og arbejde med det. Og man kan så lave nogle, jeg tror den anden her er lidt mere, der er lidt mere på. Der er blandt andet en reference. Man siger, det er jo relativt en relation til genren. Det er default måden, at man siger, at RainDB, de bruger jo i det. Altså, man anbefaler, at man bruger strenge. Man kan godt bruge andre ting, det kommer også til. Men så tager man collection-navnet, og så hvis man ikke selv definerer noget, så, så,
så finder den faktisk selv i det, og sætter det selv på, at der har en eller anden algoritme der. Hvor den starter på et, og så prøver den, og så har den sådan nogle spring imellem, for at undgå, at der lige pludselig er to sammen. Ja. Men det er sådan en grund, at man kan gå ind og manipulere rigtig meget med de her, altså måde, hvordan. Man kan også, hvis man ikke vil have, den skal være slash, men skal være dash, eller et eller andet, så kan man konfigurere sig ud af det. Det der er, hvis man ændrer den der genre, der har ID7, til noget andet, så vil det her altså ikke opdatere sig. Og det er det her, hvor man skal være på relationerne. Hvis man har rigtig meget, der skal opdatere på kryds og tværs, så giver det ikke så meget mening. Også hvis man for eksempel sletter genres 7, så vil den der stadig stå der. Medmindre man sørger for, at det sker. Der er en af de her bundles, der faktisk kan håndtere noget af det her, men det kører asynkron til det her. Dem, jeg har læst, der har brugt det, har også oplevet nogle problemer med det. Så det der, altså, hvis man har rigtig meget med, hvor man skal sørge for hele tiden at opdatere relationen, så er det ikke, så er det ikke den rigtige. Men sådan noget som genre er sådan rimelig fast, så giver det god mening. Grunden til, at man så har valgt at have ID her, i stedet for bare at skrive genren, det er fordi, så er der lidt mere information, hvis man har brug for at hente den. Et task, bare lige meget kort, der er forskellige muligheder for at importere og eksportere data og backup. Jeg vil sige, vi bruger sådan ikke så meget i det her studie. Vi har et PowerShell-script, der sørger for at opdatere, og så har vi vores drift til at backup af de follower, vi lægger vores backup-filer. Så det er sådan set simpelt nok. Ligesom med SQL server, så er det også nødvendigt for at kunne have en ordentlig performance i SQL, så laver den også indexes. Nu vil jeg lige gå så meget ind i de her indexes. Den genererer, på ID'erne gør den det automatisk. Ellers skal man selv ind og definere, hvis man vil have nogle indexes på sin collections. Og der kan man lave nogle ret avancerede ting, også så man kan søge på tværs af alle sine properties og sådan ting. De lavede faktisk en ændring fra 1 til 2, hvor man oprindeligt havde sådan nogle autogenerer. Hvis man lavede en query ofte, jamen, så oprettede de faktisk index på det. Jeg er faktisk ikke helt klar over, fordi jeg fjernede det, men gætdelt, det har været noget med performance issues. Så man kan herinde, hvis man går ind den her, så kan man faktisk søge herinde. Det er sådan en query, hvis man så siger, måske lige sådan en kunne synes, at det er så title. Det skulle jeg gerne, det første skulle gerne matche. Det gjorde så ikke. Eller et eller andet. Det tager vi senere. Jeg har et eksempel, hvor det burde blive. Ja, jeg havde egentlig tænkt mig at bruge det der sample data, det havde til at teste eller vise demoen på, men jeg kunne heller ikke få til at virke. Så jeg ved ikke hvorfor, den blev ved med. Så jeg har lavet noget selv. Så det burde blive. Men altså, der er egentlig ikke så meget at sige til den her. Altså, den er blevet væsentligt bedre i forhold til at have overblik over collections og documents, men hele det her query-værktøj, der kunne man godt bruge lidt hjælp til syntax og sådan noget, fordi det kan godt være, at man kan læse det i dokumentationen, men det er, hvis man kender link, så er det meget den stil, men ja, man skal lige vide, hvad man gør og sådan nogle ting. Så vi bruger det egentlig, altså vi egentlig ikke har brug for at. Altså vi går selvfølgelig og kigger, om der er noget med data og sådan noget, men ellers, altså vi har ikke oplevet de store sådan behov for at bruge selve værktøjet. Alle indexes, man kan oprette indexes i studium, men man kan også oprette det via koden. Og ved at oprette det via koden, så sikrer man sig faktisk også altid, at det bliver regenereret, hver gang man
recycler sin applikation, fordi så går den faktisk ind og prøver at oprette, hvis det ikke findes. Så hvis den ene år har fået det slettet, så over en vis tid, så bliver det genoprettet. Ja, det tror jeg egentlig var. Jeg ved ikke, om I har nogen konkrete spørgsmål til det. Der er egentlig, altså, jeg viser, når jeg sætter demoen op, så det kan jeg egentlig gøre. Altså, jeg har en ny database. Demo. Så har jeg task. Altså, man kan sådan set backup database, men det her, den der hedder backup database, det er sådan den rigtige backup, hvor man tager også af konfigurationen. Man kan også bare eksportere databasen, men så er det rent data. Og det er det, jeg lige har gjort til bare for. Nu er der ikke så mange ting i. Det skulle gerne meget gerne være en simpel collection med nogle brugere i. Ikke sådan syndelig interessant, men en bruger med nogle få properties på. Der vil jeg vise, hvordan man kan hente og rette i kode. Og så har jeg snydt lidt, fordi så jeg ikke skal sidde og kode hele. Jeg har oprettet et user-objekt her, som meget gerne skulle, er det selvfølgelig svært, nu skal den ikke dør. Brugernavn, navn, e-mail og adresse. ID, det er den her. En streng. Brugernavn, navn, adresse. Adresse selvfølgelig til eget objekt. Så det er et meget, meget simpelt eksempel, men du. Nu tager vi lige fra starten. For, og man skal sige, for ligesom at connecte til databasen, så er det ikke meget andet end med. Jeg får lige på nogle flere linjer, så. Så er det ikke meget andet end med en SQL-server, man skal ligesom initiere på den måde. Og her connectionstring, den består af en URL og den database, fordi der kan være flere databaser på, altså man kan bruge. Så grundlæggende, så document står, og så siger man, det her, nu har jeg sat den op på localhost 485, den her demo, og så skal man kalde den her store initialize, fordi hvis man ikke gør det, så er den ligesom ikke sat i gang. Men når man har gjort det, så er det sådan, så har man sin connection klar til. Man har ikke åbnet endnu, men den er klar til at arbejde med sin Doman Storm. Et meget, meget simpelt eksempel her. Okay. Normalt så vil jeg ikke bare. Normalt vil jeg ikke være eneste controller initiere Dokument står for, det er faktisk en forholdsvis dyr operation, så det vil jeg lægge ind i en eller anden controller, hvor jeg ligesom sikrer mig, at det kun sker én gang, eller bruger en UC-container. Men det er sådan lidt alt, som jeg har lyst til. Men ellers, den måde, man bruger det på, der er faktisk to muligheder. Man kan også køre async, men hvis man gør sådan her, så siger open session, så åbner en session,
og lidt ligesom med, hvis man arbejder med en hackerknife i .NET, så er anbefalingen også her, at man kører med én session per web request. Og det er primært simpelthen, som undgår at snakke mest muligt på serveren, fordi det er den dyre del i det her. Det er sådan set forespørgselerne, altså antallet af forespørgsel, der er dyrt. Den enkelte forespørgsel er typisk forholdsvis hurtigt. Og sådan meget simpelt, hvis man kender link, så ser det rimelig basalt ud. Man siger session.query, og så hvilket objekt, man kan køre på. Og jeg har så bare valgt at lige tage de første 10. En af de ting, som Raven også har, det er, at den har et max antal, hvad den, altså et default max antal, hvad den returnerer. Simpelthen for ikke at sende for mig over. Hvis man har brug for, at den returnerer uendelig mange resultater, så kan man godt konfigurere det sådan, men det er sjældent, man har brug for mange hundrede resultater. Hvis du embedder den i din klient, så er der vel ikke HCP, ja? Nej, det er ikke. Jeg kender kun ganske lidt til den embedded. Den bruger vi til test, men ikke, som man kan sige, ja, det er du ret i. Jeg ved ikke, om det er de samme begrænsninger i forhold til en embedded version, i forhold til antallet request. Min pointe var primært for web, fordi også det er min baggrund er. Så det kan sagtens være, der er andre ting, man skal være med på, når man kører en embedded. Det er der helt sikkert. Men det her er egentlig meget, meget, meget simpelt. Kontrol, der bare spørger de første 10 brugere. Og det skulle meget gerne være. Jeg havde en menu til at starte. Nå, den. Det tror jeg kører mobile nu. Det er jeg lave opløsning. Spændende. Det er sådan set. Så det er jo ganske, ganske få linjers kode. Altså jeg skal initialisere Document Store, så faktisk bare det her. Og andet er det. Og man kan selvfølgelig have en masse. Hvis man har en masse ting, man gerne vil søge på, så er det også muligt. Men der er også, hvis man begynder at søge på, altså hvis man begynder at have brug for at søge på ting, som ikke er ID-baseret, så er det typisk en god idé at oprette et indeks. Fordi det, ellers så begynder performance at påvirke. Og oprette en bruger, den er næsten lige så simpelt. Jeg tror ikke, der er nogen restriktioner. Nu kommer den nok ikke med på listen, fordi den er for langt nede, men hvis vi går ind i hvor er der 14 her nu? Før var 13, den kom hernede. Så man siger, koden for det er sådan set bare. Nu har jeg simplificeret det meget, altså at den model, jeg sender ind i min MC, den gør sådan ikke meget ved, det er den samme som mit domæneobjekt. Det vil jeg ikke altid lige gøre. Men det jeg sådan set gør, det er at åbne sessionen, siger jeg gemmer min model. Og så den sidste her, det er den her save change, det er ligesom, indtil man har kaldt den, så sender man faktisk ikke noget til Raven. Så man kan faktisk godt gemme flere, og så sige nu, altså når først har save change bliver kaldt, så sender man det, så man kan ligesom altså batche dem sammen, sådan så de, i stedet for at gemme mange gange, og så sende. Hvis man bruger for eksempel at gemme 5 forskellige entiteter, og så sende den 5 gange, så kan du faktisk nøjes med at sende den 1 gang. Der er ikke noget transaktionsbegreb i det der? Jo, den har faktisk understøttet for transaktioner. Anbefalingen er, at man kun bruger det, hvis det er nødvendigt. Du kan faktisk bruge transaction scope. Men det påvirker performance. Det bliver langsommere snart, du bruger transaction. Så hvis du har brug for det, Så det er der faktisk understøttelse for. Men det kører så, altså din
Altså, alle requestene kommer til at køre en lille smule langsommere. Men du kan gøre det per, man kan sige, per den operation, du har brug for. Du kan ikke gøre det for hele applikationen. Men de steder, hvor du siger, at der er brug for, at hvis der er noget mislykket, så skal jeg rulle tilbage, jamen, så kan man faktisk godt køre med transaktion. Den metode, du kalder der til igen, den hedder bare store. Er det sådan en generisk metode? Det er en generisk metode, og ja. Den læser faktisk bare på... Den tager... Den går ind og kigger på klassenavnet, og det er user. Og det bliver så til users i collections. Ja. Instant collection, som hedder users på session, som man kan sige add til, eller siger man altid bare store. Man siger bare store. Der er ikke... altså... Det er bare sådan, den tager bare sådan en dynamic ind, så det kan være hvad som helst. Hvis der er noget, der ikke findes i Raven i forvejen, jamen, så opretter den det. Hvis jeg valgte at tilføje noget til min user, eller en ekstra property, jamen så hvis... så vil den næste gang, vi gemte den, så vil den komme ind. Så det er kun, når man skal hente data, der skal man ligesom fortælle, hvad er det for en type, jeg kigger efter. Fordi det ellers så, så ved den ikke rigtig, så kan den det. Men med C er det så lidt specielt, fordi at den kører med de her controllers, actions og ID. Men i det, at Ravens ID er en streng, så er der er to muligheder. Det kan jeg lige skulle slå. Jeg har lavet en lille ændring i konfigurationen, jeg kan lige slå fra. Nu vil min edit mode ikke virke, fordi den vil ikke finde. Der burde, når jeg klikker her, så burde den åbne en detaljeside. Det kan den ikke finde ud af som default. MSC's routing, den tror, at det der skal være et ID. Men der kommer ligesom to værdier efter. Den sådan mest straightforward måde, det er faktisk bare sådan en stjerne ind der. Alternativet er at sige, jamen, jeg vil ikke bruge slashes, jeg vil bruge et dash i stedet for. Jeg vil sige, vi har ikke gået, vi har ikke det her MSC-problem, for vi bruger webforms. Det er vores CMS-system, vi bruger, så det er ligesom bundet til. Så jeg er faktisk ikke klar om den her stjerne-ting, og kan influere på routingen generelt. Men hvis jeg slår den der til, så skulle det meget gerne være i. Så kommer man ind, og så kan man så bare redigere sin bror. Ja, den kan jeg selvfølgelig sat til, at jeg kunne læse. Det skal vi. Sådan der. Så. Jeg har altså fået en bror, så jeg har det. Den kæmpe, jeg tænker mig. Nå. Der er måske noget kommet lidt færdigt. Her nede i edit. Jeg tror bare nederst i listen, du mener ikke. Hvad siger du? Er den sorteret det der op? Ja, det er nok det der. Men den burde faktisk, ja. Nå. Ja, det der er en slags REST-klient over på RAMDB, det der, eller hvad er det? Jeg tænker, når det, den der, jeg bare viser nu her, det er Microsofts MSC, som er sådan en Multiview Controller-princip, som okay. Er. Og det er altså bare til at bygge web-applikationer med. Hvis du står med selve RAMDB som sådan, så skal du ikke bruge sådan en ur, eller hvad? Så får du bare en collection tilbage med de ting, ja. Og jeg tænker her, hvis man returnerer noget her, hvis man tager den her returnerer, så hvis du laver sådan en query, så får du sådan set bare det objekt, du får tilbage, det er sådan en liste af brugere. Ja. Hvad du så gør med den, det er ligegyldigt. Det jeg egentlig bare gør her, jeg sender bare hele listen, så jeg kan præsentere den. Ja. Det kunne være, jeg kunne returnere den som JSON, hvis jeg har lyst. Jeg kunne returnere den som... Så det der view, det er et eller andet, der ligger, der ligger den model, eller? Ja. Der er sådan set en... den fortæller, hvilken type det er. Og så her hernede, der
Det er sådan set det, den bruger, den model, jeg ligesom sender med til viewet, den kører så, altså, så det er bare, ja, så kører den ligesom modellen igennem, og så tager den de der data ud. Man kunne, man kan jo sende det på mange måder, hvis man kan sådan bare fandt til, hvis man har lyst til det. Ja. Nu har brugen også op til. Så. Hvis man ikke laver sortering på den, så gør den sådan lidt, så kan man se, så kan man faktisk ikke se på hvilken, på hvilken måde den bliver resoneret. Det kan man se, nu ændrer den. Så det du hentede 10, det har kun noget med det der, jeg gør? Du, altså du får det er hele rent, listen? Det er jo den her. Ja. Jeg siger, jeg tager kun 10. Det er fordi det der view ikke kommer til, eller noget? Nej, jeg kan bare gøre sådan der. Du kan godt hente 10.000, hvis du vil. Ja. Ikke som default. Så vil det blokere det. Hvad gør man så? Bruger man sådan en cursor? Så er det en konfigurationsting. Enten så bruger du, at du ligesom siger... Hvis du kan bruge... Altså, det er sjældent, at man på en website har brug for at vise 10.000 bits. Men hvis du af en eller anden årsag har brug for at få alle resultater ud, for at opmøde, jamen så kan man via konfiguration... nu fik jeg altså med ud. Så kan man konfigurere sig ud af det, at man kan faktisk kan resonere flere resultater. Og jeg tror nok, det, jeg mener, at de har, før i version 1, der var det 128. Det, kan, det er det så ikke længere, for jeg har et eller andet lille projekt, hvor jeg kan få 180 ud. Men, jeg har ikke fundet, hvad grænsen er. Men den grænse er udelukket den, for at man ikke skal, altså, for ikke altså, give problemer. Og den kan ændres til hvad som helst. Altså, du kan sætte den til 10.000, du kan sætte den til 1.000.000, hvis behovet er der. Men det er jo så også bare, at man risikerer at sende meget store mængder data over. Altså. Om hvis du for eksempel har brug for det en embedded løsning, så, det, så du gerne vil have alt. Så er det ikke noget problem. Men det skal du konfigurere ud af det? Ja, som sagt, jeg ved ikke, om den embedded som default understøtter, at man kan have flere. Altså, den embedded, det ved jeg faktisk ikke. Altså, så det går. Men ellers, altså, det er bare en linje konfigurationsfil, der siger nu, max allowed number, max allowed results, eller hvad det tal, du har brug for. Men hvis det nu er webklient, hvordan kommer du så videre til at freeze det næste 10? Er det så kaldt til det, eller? Ja, egentlig er det jo bare sådan, det er faktisk ikke så meget Raven, men det er mere at link, så den også bygger på. Okay. Sådan en forsvarsmekanik, og så siger man bare 10, og så kan man faktisk, hvis man vil sige, at så kan man bare sige, hvis man vil skippe, så siger man bare, så kan man sige, jeg vil skippe x antal resultater, ja. Og så har man selvfølgelig en eller anden pacing indikator, der siger, at jamen, jeg tror faktisk, jeg har en simpelthen kanal. Der har jeg faktisk, jeg vil lige vise det her, jeg har sådan en, hvor jeg har sat pacing på hernede. Altså, 10 er selvfølgelig meget lidt, men her har jeg ligesom sat på, at den her kommer på, og jeg læste, hvor mange resultater der er. Nu er der under 20, det vil sige, der er mere end 10, men under 20, så der kommer to sider. Og det man gør, det er, at man gør sådan set det samme. Der er en query, den der kan vi lige springe over, så er en take. Der er bare defineret page size til at være 10. Men så er den her, der er interessant, den ligesom fortæller, hvor mange vil du gerne springe over. Nu er der så lige en navnkonvention. Den der ID burde så hedde page ID. Men det er faktisk, man tager hvilken side du står på. Så min ting er så gange, altså hvis du står på side 1, så skal du ikke springe over. Står du på side 2, så springer du 10 over. Det der så er kunsten, eller lidt af trick i Raven, det er, hvis du tager en count på den her liste, der kommer ud, så er counten 10. Så man ved faktisk ikke, hvad størrelsen er. Så derfor skal man ind og have fat i den her, der hedder Statistics. Den fortæller faktisk, hvor mange der helt er i det totale resultat. Så, og det er den, jeg bruger hernede. Jeg har lavet sådan en lille hjælpeklasse, der hedder PageList. Hvor jeg sender det totale resultat ud, og det er det, jeg bruger til at regne ud, hvor lang skal den her pagingliste være. Hvis man ikke gør det, så bliver det så formelt. Så derfor begynder der at blive lidt mere. Det kunne man godt pakke lidt mere sammen, så det man ikke behøver at skrive så meget, men den her, den er ret væsentlig, fordi den henter meget mere information ud om dit request. Den giver dig de 10 resultater, men så får man også vide, hvordan total results
tror også, den fortæller noget om, hvor mange den faktisk har skruet over. Så skip, det er faktisk den eneste måde, du kan komme længere frem med din collection på? Ja, det er måden, altså det er sådan en måde, man gør det på i, med link. Altså, det er sådan en standard måde, man arbejder med. Man kunne sagtens vælge at sige, hvis man ved, at man ikke har særlig store, altså enten at det er nogle små entiteter, og du måske har 100-200, så er det ikke noget problem at hætte dem alle sammen ud, og så bare i koden, bare så lukke dem alle sammen ind, og så loop helt over dem. Det kunne man sagtens kunne. Argumentet for at sætte den her grænse, det er simpelthen det her med at performance hensyn. Og jeg tror også, de har så haft meget web-applikationer i baghovedet, da de har bygget den her. Det er sådan de helt simple grundlæggende ting. Hvis man vil teste den her, nu kan se, jeg har snart brugt min tid, så jeg prøver lige at... Der er ligesom to måder at teste på, alt efter hvad behovet er. Man kan selvfølgelig lave integrationstest ved at bruge en eksisterende database. I nogle tilfælde så man måske bare brug for at kalde til databasen, ikke? Så bruger man faktisk en embedded version til at teste. Nu har jeg lavet et testcenter, det giver ikke særlig meget mening. Sådan testen i sig selv giver ikke så meget mening. Det eneste, jeg tester, det er faktisk, at objektet får en ID. Men det, man sådan set gør, det ligner meget det samme. Her der bruger jeg så bare den her embedded dokumentstore, og så siger jeg nu, at den her skal køre i memory. Det vil sige, det er væsentligt hårdere end at connecte til en rigtig live version. Nu er jeg bare lige så flink at køre. Jeg har sådan et test framework at køre automatisk. Og her kan man faktisk også se, at den her store lige så den er også det er en af de dyre versioner i den her. Tager 1370 men ellers så fungerer det faktisk på samme ud, uanset om det var en standard document store eller den her embed, så er det faktisk det samme at gøre. Men den store initialize, og så bruger man den her document session, og så kan man sådan så gøre hvad som helst. Her er så bare oprettet en bruger med navn, og det eneste tester, det er faktisk, at ID'et ikke er 0, og så at så selve testen giver ikke så meget værdi, men det er mest bare for at vise, at i de tilfælde, hvor man kan sige, de tilfælde, hvor man har nogle metoder, hvor man egentlig ikke har brug for at teste, om Raven virker korrekt, men egentlig så meget andet, så kan man bruge den her. Til integrationstest, så vil man jo nok, altså til institutionen, der kan man både bruge den her, så skal man bare sørge for at generere noget testdata, for hvis den kører i memory, så sletter den ligesom sig selv igen, når den er kørt. Ellers så kan man sådan set bruge faktisk det er samme connection system som før. Og ja, lige bortset fra, at nu har jeg lavet test database. Den her test, den burde faktisk virke, hvorfor den ikke kører. Jo, den har faktisk kørt. Den her database havde ikke oprettet, før jeg åbnede det her projekt. Det jeg gør her, det er det samme. Initierer domænsbogen, åbner en session, og her så har jeg bare, det er sådan et nyt objekt. Det er en order med nogle orderlinjer. Og så gemmer jeg den. Og faktisk, uden at det eneste, der skulle være rigtigt, det var, at uren skulle være korrekt. Det skulle meget gerne være en demo-test. Det var sådan også. Og en år. Det er den. Og det var der, hvor man kan sige, at jeg har ikke rørt Raven på noget tidspunkt, siden at jeg åbnede det her projekt. Og der overrørte den bare for en. Og det er der, hvor det begynder at blive rigtig nemt at arbejde med. En af de ting, man kan sige, det, hvor man kan sige, det, hvis man skal afprøve nogle ting,
så vil jeg i mange tilfælde i dag vælge RandomDB som en datastore, så jeg har brug for det til at starte med. Hvis det viser, at den ikke holder, så kan jeg altid skifte ud, fordi man arbejder. Man skal ikke gøre ret meget, altså man skal installere den, sætte den op, og så kan man sådan set begynde at arbejde og gemme og teste. Det er selvfølgelig, at man arbejder lidt anderledes med sine objekter, når man tænker, altså med NoSQL, så tænker man meget med i de her aggregater, hvis I kender det koncept fra Domain Driven Design, altså aggregate groups, hvor man har sådan specifikke objekter, man kan sige, det er dem, man gemmer. Og de indeholder typisk meget mere data end sådan enkelt tabelbrækker i SQL. Så man tænker selvfølgelig en lille smule anderledes, men når man bliver til noget prototype arbejde, ja, så kommer man typisk ikke længere end, at man godt kan, hvis man er gået i NoSQL, så kan man lynhurtigt få det tilpasset en SQL server, fordi det er langt fra altid, men det er bare så nemt, altså, at hurtigt komme i gang med. Jo, jeg fik lige spurgt over, der er relativt også et REST API. Det vil jeg ikke lige vise så meget, men jeg kan lige vise kort, at det faktisk er der. Jeg har været nødt til lige at skrive ned, den er der. Det er sådan set bare, at give mig den skrive, altså angive databasen, den hedder demo, og så er sådan den der, den refererer til dokumenter, så users, eller det er faktisk bare id'et, og så resonerer den users. Man kan faktisk lave mange af de her også queries og sådan noget med REST API, men det vil sige, at det har ikke arbejdet særlig meget med, fordi det er trods alt lettere i .NET, i hvert fald for mig lige nu. Og jeg ved, at min kollega han leger med tanke om, at han gerne vil pakke det ind i JavaScript, så vi kan bruge det fra knockout eller tilsvarende, i stedet for at skulle have kæmpe eller andet. Så det kan man sagtens. Det giver sig nogle andre udfordringer. I teorien kan det altså gøre. Hvis jeg lige kan, jeg har lige én ting mere, jeg gerne vil vise. Det er det her med indexes, fordi det er, så skal jeg lige have oprettet den nye tabel, indexes. Det er faktisk et lille projekt, jeg sidder og arbejder på lige i øjeblikket. Eller meget i sin spæde start, men det er faktisk en liste over vores kunder, fordi vi bruger ufattelig mange systemer, og de har jeg aner også, at komme til at bygge det lidt. Altså, er der ikke rigtig nogen steder at hente det sådan. Jo, vi har vores ERP-system, men det er ikke så nemt at snakke med ude for organisationen. Så vi har lavet sådan forskellige mere eller mindre organisationer, så vi faktisk arbejder på et og lave et RETAP med Raven som backend. Og jeg har lige det er bare fordi det her indeks jeg eksempelvis lige vidste, det kræver lige den her. Og det kører som bare som test. Og den der opretter bare lige data, som så ikke er så nødvendigt. Nogle indikere. Men hernede er det der indeks. Nu begynder det, man kan godt se. Først kan man lige se, at det skal godt blive sådan lidt. Det her, det er sådan set bare det, man skal overfra. Abstract Index Tradition. Det er en Raven-klasse, man lige overfra. I forhold til nogen, skal gøre det her. Det jeg faktisk gerne vil i min distributør-ting her, der vil jeg gerne kunne søge. Der er lavet en søgning. Jeg vil faktisk gerne kunne søge både på navn og på description i min køkken, og siger, giv mig alle de editorer, der indeholder Videx eller custom. Så vil jeg gerne have en søge i begge felter på samme, altså i samme forespørgsel. Og det er faktisk, når man har fundet ud af, hvordan de her indekser hænger sammen, det man gør, det er, man mapper, altså laver sådan en mapping her, hvor man ligesom siger, vi laver faktisk en identitet, der hedder køkken, i den køkken ligger name og descriptions, og så har jeg en klasse her med user short, og når man så, og så skal man faktisk angive, at den her skal være indekseret, hvis man ikke, den her linje er rimelig, altså hvis den ikke bliver
Det er ligesom den der siger, at den her skal faktisk, det der analyze, der siger, at den her skal faktisk analyseres og blive analyseret. Når man op, det, op til sådan en gang, sammen. Der er altså lige den ting, man skal, hvis man har indekses i sin kode, som man gerne vil generere, så skal man kalde den her. Den her genererer sådan set alle indekses i det assembly. Jeg kunne sådan set bare skrive, at jeg genererer det i en indeks. Den så gør, så bliver køben bliver også lidt mere. Der, i stedet for at det bare koster mig, jamen, så er det koster mig, så er det den her reduced result for search engines, jeg bruger. Men resultatet hernede, det er stadig en koster mig, fordi det er bare en mapping, jeg har lavet i min index. Det vil sige, at jeg har en anden måde at søge på end mit grundstruktur. Ja, det vil sige, uanset hvor dybt din hierarkiske objekt er, så kan du tage objekt alle mulige steder fra og pakke ned et index, map det, og ligesom altså bruge det til at søge. Det skal du så gøre eksplicit. Ja. Fordi det jo kommer jo ind, altså det er jo en gang, man kan gøre nu her, når du skal oprette indekset, så gør den det hele tiden. Altså det opdaterer indekset automatisk, når du ændrer i, altså hvis du ændrer i din, altså din collection ændrer sig, så opdaterer indekset automatisk. Men du skal selv, designere indekset. Men det gør også, at man kan lave relancerede søgninger. Og det er også det her, hvis man vil lave noget MapReduce-beregning og sådan ting, så er det også, så er det faktisk indekset, man bruger til at generere de her. Altså, det kan være, at man gerne vil vide, hvor mange har købt en eller anden bestemt vare. Altså en eller anden bestemt vare. Det kan man ikke bare søge som default, hvis man har en order, for så skal man faktisk lave alle ordre igen. Men man kan lave sådan en MapReduce-ting med det her indeks, der gør, at man hvor man ligesom omformer data, så man søger på en anden måde, på et andet datasæt, man stadig leverer. Altså, nogle har jo også fået leveret andre data, end det oprindelige, men ja, man omformer det. Men det er her, man begynder at blive lidt avanceret. Men den her faktisk, i den, nu er det kun lille smags på det her, men der har jeg brug for at søge igennem 6 felter. Så der har jeg, der er nogle af dem, der ligger dybere nede. Jeg tror nok, jeg har sådan en, der hedder .country.co med os, fordi der har jeg brug for at kunne søge på en masse forskellige parametre, fordi det er lidt forskelligt, hvad brugeren ved, altså ved om kunden. Må jeg se her, hvis man tager testen, så, ja, nu er det selvfølgelig svært at se, for det er opløsningen, ikke? Så, det her, det er noget, det er her, fordi jeg har haft den her, jeg ved faktisk ikke, hvad jeg gør, det er faktisk bare noget, jeg blev bedt om, fordi jeg har fundet en fejl. Men det jeg tester, det er faktisk, om man kan søge på de her tre ting, om de giver en match, og det er udgivet for den her. Det der man skal være mærke på, det er som default, så skal man være mærke på det med wildcards, der skal man lige sætte den der. Det der ikke virker lige nu, det er faktisk den der. Man kan faktisk ikke, lige nu er der en bug i den version, der er, eller en position, der gør, at du kan søge med prefix wildcard. Man kan ikke som default, det er bevidst, fordi det bruger noget scene, og det er performance-mæssigt hensyn, at det er meget, meget langsomt at bruge prefix i søgninger. Ikke nogen mening i den, ikke? Nej, men det er også det her, det siger, men man kan override alting, til at sige, man kan godt, altså, da jeg skrev på Google, så sagde jeg, hvorfor vil du det? Jamen, fordi jeg har brugt at søge på mærkelige ting, så derfor jeg stod bare på den, fordi jeg tænkte, det kan godt være, at jeg vælger ikke at bruge det, men lige nu, der kan man faktisk ikke søge med. Altså, men det, i næste billede, der kommer op, det er faktisk rettet, så den der proxy virker igen. Men ja. Men du kunne altså søge på navn og description. Ja. Du kunne vel også bare lave et link statement, hvor du søgte for where, altså hvor du havde where clause på det ene eller andet, altså. Ja. Ja, det kan du i teorien godt, men måske langsommere. Det er langsommere, og så kan du kun i din der er nogle begrænsninger i dine wares, med der er ikke 100% support på link i Raven. Okay. Der er forskellige årsager. Og noget af det her, det er det her performance hensyn, hvor man vælger at lave de her indekses. Men man kunne sagtens lave en man kan sige,
din query bliver ikke, altså lige nu, hvis jeg fjerner den der liste, den kan man før kunne fjerne. Det eneste, der bliver lidt smule mere kompliceret, det er faktisk bare de her, man for, altså, det er sådan set den der, ikke? Så ellers bliver søgningen meget, meget simpel hernede. Indexen skal selvfølgelig bygges, så det er lidt, altså, det er lidt andet, hvad behovet er. Men det er i hvert fald den der måde, de anbefaler, man, når man skal søge sådan lidt, at man laver sit indeks. Det skulle indekset faktisk være, det skulle faktisk findes her. Ja, det type søgs, det findes faktisk her. Man kan faktisk rette i sin... Ja. Det er sjovt. Det er faktisk det rigtige indeks. Nå. Og det må blive en motor data. Det der, det er faktisk det rigtige indeks for en rigtig kode. Det var fordi, jeg inkluderede data fra mit rigtige projekt. Så der har man lige pludselig 6 eller 5 felter, jeg søger på. Så den der UR meget, meget lang. Nu bliver det bare en query. Så er det kun indekset, der er komplekst, kan man sige. Så det... Ja. Nu tror jeg faktisk, at jeg har den tid lidt til. Jeg ved ikke, om der har nogle spørgsmål. Det sidste er kommet til at gå lidt hurtigt herover. Eller skal jeg spørge på dem bagefter? Ja, tror jeg var det. Jeg ved så ikke lige, hvad planen er nu. Jeg skal meget gerne komme ind efter mig, eller til en pause. Men de er sådan gået, eller hvad? Sådan et indeks, hvis du nu, det opfordrer du sådan set selv at definere, hvordan det skal være, ikke? Ja. Hvis du nu vil have den der med wildcard, kunne du så ikke bare vende navnet om, og så have omvendt wildcard, kan man sige? Jo, det er dem, som, da jeg fandt problemet, så troede jeg først, det bare var en bug i Raven. Det var det så også, men så det jeg begyndte at google, det var på Lucene. Nogle af de her workarounds, det var i forhold til performance, det var blandt andet, at man vendte den om. Altså strengt om, så kunne man søge, altså for eksempel det til lige pludselig postfix igen, ikke? Så dit indlæg behøver ikke nødvendigvis at være de rene data, så det kan godt være en eller anden funktion. Du kan sådan set gøre hvad som helst med data. If we have a 10-minute break now, we've got sandwiches and drinks just out there. It depends if people are pushed for time, because Andy, do you think your talk might take an hour? I can shorten it. Okay. yeah, so sandwiches, drinks out there. If you want to get them, we'll just come back in here again, then Andy can kind of start as soon as everybody's settled. If that's okay with everybody, or do you want a 5-minute, 10-minute break, or...? Yeah, go ahead and take a break. Yeah. Take a 5-minute break, go to the toilet, get your sandwiches, drinks, and come back. Which one am I supposed to plug in? That one down. I'll show you in a second, yeah, because that's for a man. You have your hand on, don't you? Just stop that.